kendt en 1-0-sejr på Farum over FC Nordsjælland. Hvad var det for en kamp? Ja, sådan kan man sige, kvarter 20 minutter i første halvleg, som vi var irriteret på, og jeg synes, at der dominerede vi lidt for meget. Og vi forsvarede os mere, end vi havde, end vi kunne angribe. Men vi, altså, vi svarede os koncentreret, og havde også de, kan man sige, holdt dem også nede på få muligheder. Og langsomt kommer vi så ind i kampen, og synes faktisk, at anden halvdel af første halvleg, synes vi faktisk, at vi er gode. Og vi får så også lige det mål, som med nogle gode kombinationer, som der havde været lige ved næsten en del gange, hvor vi lige manglede kvalitet og lidt sammenhængninger lige sad i skabet. Men får så den her føring, og synes så, at anden halvleg kontrollerer vi fra start til slut. Vi er også hjulpet midtvejs med det røde kort, men i bund og grund er vi selvfølgelig ærgerlige over, at det skal være så spændende hele vejen igennem. Eller ikke spændende, at man sidder med en fornemmelse af, tænk nu, hvis vi lige laver en fejl, der så gør et eller andet sted, at de får en kontra og så kan score på os. Men må rose holdet for at være meget, meget disciplineret omkring tingene, som vi stort set ikke giver noget væk overhovedet. Og lå og lurede hele tiden på to mål, men som vi desværre ikke får. Solid, koncentreret, disciplineret indsats. Vi kunne godt have ønsket os lige lidt mere kvalitet, fordi nogle af de muligheder, vi giver dem, er, hvor vi laver det svært for os selv, men overordnet set en solid og en stærk indsats. Og jeg har aldrig som træner prøvet at slå Nordsjælland 3 gange på en sæson, og det synes jeg er fantastisk godt gået, også når 2 af dem er på kunststof, så det synes jeg godt gået.